stadigvæk på random, ligesom har haft et kryds, hun har stået på, bruger det ene ben som standben, og det andet ben som træk. Og så tager hun en tilfældig blad, går tilbage, og det passer ikke, går over, står på et ben, går, til, går frem og tilbage, frem og tilbage. Men simpelthen stået der, men for hende, der kan man igen lege med tempoet. Pustet er at lave den øvelse. Gjort det et stykke tid med det ene ben, så hun så kunne vælge at bytte. Hun har også kunne bytte undervejs, hvis hun har ville det, og gjort den sådan her.